Hvad så der, mine små burns? Jeg kalder i hvert fald for burns i stedet for burns eller banes. I hedder burns. Burn. Den optagelse er helt dårlig. Håber I kan høre mig godt på mit lille Razer headset. Fordi det er helt så godt med Google. Men jeg har en masse Ask Me spørgsmål her på min mobil. Og det første lyder sådan her. Hvad er din yndlingsfarve? Ej, det var sjovt, at I får lov til at høre det. Koboldblå. Ja, den har jeg måske ikke hørt om. Det er en meget. Det er en smuk farve, synes jeg. Koboldblå. Synes jeg er en pæn farve. Hvad hedder du? Jeg hedder Sebastian. Men ja, der er ikke mere at sige om det. Altså. Næste spørgsmål. Skønt. Hvilken by bor du i? Viborg. Og jeg bor i Viborg. Ja, jeg bor i Viborg. Så der kan I møde mig. Jeg får en autograf og et billede og sådan noget. Yeah! Okay. Så kan jeg make burn. Så er der andet spørgsmål. Vil du vælge ikke at blive gift, eller bare være bøsse? Altså bøsse er ikke noget for mig, så jeg vælger nok bare ikke at blive gift. Det er da fint nok. Man kan stadigvæk hygge sig med venner og sådan. Jeg vil ikke have en kæreste. Ja, det er jo ikke rigtigt at sige, man kan. Ikke. Undskyld. Har vi andre spørgsmål? Ja, jeg sidder bare, som om jeg ramser mig op. Vi sidder jo her. På den her. Kan du godt lide at sige YOLO? YOLO! Ja. You're gonna make it burn. Ja, det kan jeg godt. Jeg kan bedst lide får eller geder. Jeg tror det er får. Kan du tige stille derovre? Dig? Det er mit show det her. Ja, show klar. Ja, på sådan en gummi-elastisk. Laver det. You're gonna make it burn. Ja, men jeg havde ikke rigtig mere. Beklager. Ses.